Vi er samlet her i dag for at finde årets tjener. En konkurrence, hvor fem tjener dyster om at være Danmarks bedste. Og det, som gør den her konkurrence speciel i år for dem, er, at de alle sammen har været med før og kender til konkurrencen. Og det gør også, at vi forventer et rigtig højt niveau af dem. Jeg er kommet her i dag for at dyste i årets tjener 2019. Jeg blev nummer to sidste år, det var min debut, og er her egentlig med formålet med at prøve at forbedre den titel. Så havde jeg også et par kollegaer, der sagde, at hvis man skal blive Danmarksmester, må man slå Danmarksmesteren, så måtte jeg jo stille op igen. Så det blev jeg nødsaget til. Nu har vi gået rundt og kigget på dem de sidste to timer, og det er svært, at der er ikke endelig nogen, der udskiller sig både hverken den ene eller den anden vej. Så jeg var lidt mere presset end sidste år, men sindssygt skarp mad, synes jeg. Kokken har været rigtig dygtig og gode samarbejdspartnere. Der var nogle små ændringer i konkurrencen, synes jeg, det var rigtig fedt. Forventningen er, at niveauet er højt. Jeg vil det virkelig, virkelig, virkelig gerne. Ikke at jeg går grædende herfra, hvis det ikke sker, men jeg er kommet her, fordi jeg gerne vil stå på podiet nummer 1. Årets tjener 2019 er... Jeg har vundet årets tjener 2019. Det er for vildt. Det er så vildt. Jeg er helt fuldstændig høj på bare glæde. Det er for fedt.